Piger og drenge har samme rettigheder og ansvar i Danmark, og skal have lige muligheder. De fleste børn i Danmark bliver passet i institutioner fra de er små, når både mødre og fædre er på arbejde. Både piger og drenge skal modtage undervisning i minimum 10 år, fra de er cirka 6 år gamle. Som forældre skal du sørge for, at dine døtre og sønner har lige mulighed for at få undervisning. Børn og unge bliver bedre til dansk og bliver mere integreret i samfundet, når de går i institution, i skole og på uddannelse. Både piger og drenge udvikler sig, lærer at tage ansvar og bidrager til fællesskabet. Det forbedrer deres muligheder for fremtiden. Det er forbudt at opdrage sine børn ved at slå dem. Det kan påvirke børns mentale og sociale udvikling negativt. Den bedste grund til at lade sit barn starte en dansk daginstitution er selvfølgelig at få barnet til at lære at danne venskaber, få nogle venner, som taler det danske sprog, og få gang i sproget til at lægge grundlaget for den allerbedste skolestart, som jo er så vigtig, at den bliver god i forhold til at få en videreuddannelse eller få en uddannelse i ungdomsårene. Jeg har to børn. Børn nummer et kom ikke i vuggestue og er sent i børnehaven. Jeg kunne se på ham, at det var rigtig svært for ham at komme i gang sprogmæssigt og socialt. Jeg valgte at sende barn nummer to tidligt i institution. Hun er ikke så tilbageholdende. Hun havde meget tillid også til personalet der hende i institution. Efter jeg sendte hende i institution, så startede jeg selv i sprogskolen. Det, at jeg fik lov til at lære sproget, har givet mig bedre muligheder for at integrere mig selv i Danmark. Når barn starter tidlig i institution, i stedet for bare at være hjemme hos deres mor, så lærer de at indgå i fællesskaber, og lærer de at være selvstændige. Alle forældre vil det bedste for deres børn. Og det bedste for deres børn er at give dem mulighederne for at få nogle venner, og være i et fællesskab og føle sit eget værd og føle sig en del af noget. Og det får de i en daginstitution.